Har du en lyst til at dræbe dig selv? Ja, Er det en problematisk lyst, som fylder dit hoved hele tiden? det meste af tiden. Så gør det dog for fanden. Hvad? Gør det med vores helt egen bro. Det kunne også være en pistol eller en bil, som du både kan være i over siden af. Ring 888 888 883 for selvmordsassistancelinjen. Og det var 888 888 883 for selvmordsassistancelinjen. Ring i dag for at slutte i morgen. Vi opfordrer ikke nogen som helst til at efterligne vores handlinger i denne her video. Vi er uprofessionelle fuldtidsidioter, og vi ved ikke, hvad vi laver. Gør ikke det her derhjemme, og pas på jer selv. Vi tager intet ansvar for jeres handlinger.